tilbage til endnu et afsnit af Natholdet. Mit navn er Anders Brøndholm, og i dag er et helt specielt afsnit, fordi vi er ikke bare én, men vi er to medværter i studiet. Den første, I skal byde velkommen til, hedder Knud. Han er født den 2. september 1905. Han er teolog og religionsfilosof, og i 1932 der var han så heldig at fik en guldmedalje i Københavns Universitet for en opgave omkring etik. Byd velkommen til K.E. Løgstrup. Der er direkte oversat med os af Gud. Han er fra opløsningstiden, nærmere bestemt 1724, det vil sige, at han er lidt ældre her. Han er en stor filosof. Vi er rigtig glade for at have ham her i studiet. Byd velkommen til Emanuel Kant. God aften, mine herrer. I dag skal vi kigge på emnet, der hedder etik og illustration. Og med det emne, der har vi fået tilsendt nogle klip fra vores seere. Og det har vi valgt at kalde for vigtig viden eller ligegyldig info. Prøv at kigge med her. Vigtig viden, ligegyldig info. Vigtig viden, ligegyldig info. Klippet er fra Nørre Sundby Folkeskole, hvor at skolebestyrelsen har fjernet stegflæsk fra menuen på grund af integration. Prøv at se med her. Jeg vil gerne have stegt flæsk. Hvordan har du det med til der kylling i stedet for stegt flæsk? Jamen, jeg synes virkelig, det er noget lort, at vi ikke kan få stegt flæsk mere. Jeg kan godt lide kylling. Så vigtig viden eller ligegyldig info. Jeg synes, det er fuldstændig grotesk, at de ikke serverer stegt flæsk. Jeg synes ikke, det er en væsentlig debat. Jeg kan ikke se, hvorfor vi skal blande religion og etik sammen. Ligesom de selv siger, Kant, ikke sandt? Jo, det er sandt, men hvis de ikke serverer stegt flæsk der, så må man ikke servere stegt flæsk nogen steder. Jamen, problematikken er jo, at de ikke vil have stegt flæsk. Og hvis de ikke vil have det, så tænker jeg, at man skal tænke på mennesket i situationen. Jeg tænker, at man skal jo være mod andre, som man gerne vil have, de skal være mod en selv. Og derfor synes jeg, at det er forholdsvis vigtig viden, at de godt kan lide kylling. Men Kant, hvad siger du? Det synes jeg slet ikke. Enten så skal alle have stegt flæsk, eller også så er der ingen, der skal have stegt flæsk. Så jeg synes, at dels det er en ligegyldig info. Så vi kan godt blive enige om, at begge to synes, det er en ligegyldig debat, ja. Men Løgstrup, du synes, det er en vigtig viden. Ja. Så det var alt, hvad vi havde fra vigtig viden eller ligegyldig info. Mine herrer, vi skal videre til det næste, som hedder Stokquiz. I skal altså se klippet, og så bliver det stoppet, og så skal I så svare, hvad I tror, læreren gør. Ja? Ja, helt med på det. Prøv at se med her. Kom nu, Ahmed. Hvad, Ahmed? Hvorfor er du ikke på vej i bad? Jamen, min far siger, jeg ikke skal. Her er det altså to drenge er på vej i bad, men den muslimske dreng vil ikke bade. Hvad tror I, læreren gør? Er det A, okay, næste gang skal du bare have en sæd med, så ingen føler sig snydt? Eller er det B, reglen er, at efter idræt skal man i bad, og det gælder også dig? Eller er det C, hvis du ikke føler dig tilpas med at bade med de andre, så kan du bruge læreromklædningen? Hvad siger I? Hvad er det her? Altså, selvfølgelig skal han da i bad med alle de andre. Det er helt sikkert. Jeg er overhovedet ikke enig i det der. Jeg tænker, hvis han ikke har lyst til det, som jeg sagde tidligere også, at man skal være mod andre, som man gerne vil have, de skal være mod en selv. Og hvis ikke han har lyst til det, så skal han ikke tvinges ud i det. Så jeg synes det er klart C, fordi vi skal jo tænke på mennesket. Hold. Jeg synes, vi skal tænke på mennesket i situationen. Ja, jeg synes B helt klart. Der er ingen tvivl der. Altså, handling er jo lidt irrelevant. Men hvis nu vil A, så vil dens konsekvens have mest lykke for alle parter. Lad os lige prøve at se, hvad jeg klippet til en gang. Men hvis det er fordi, du ikke føler sig tilpas med det, så kan du bare låne læreromklædningen og gå i bad der. Nå, mine herrer, har I nogen kommentarer til klippet? Ja, altså, jeg synes, den givende situation er helt den rigtige, og jeg er fuldstændig enig i, hvad læreren gør. Jeg er slet ikke enig. Det er noget nymoderne pjat, det der. Det er helt sikkert.
Okay, jeg kan godt høre, at vi ikke kommer til enighed i den her debat, men I skal have tusind tak, fordi I vil være med i den omgang af natholdet. Og tusind tak. Tak fordi du kom. På gensyn. Tak for jer.